Hej, det er mig, der er Lasse K. De næste par minutter vil jeg give dig en lille forsmag på mit børneshow, som egner sig til følgende arrangementer. Aldersgruppen den er fra 4 til 8 år. Har du lyst til at vide mere, så kontakt mig på lassek.dk. Men se, jeg har taget sådan et lille et klapometer, hedder det med, som man faktisk kan teste, hvor gode I er til at klappe. Og nu skal I bare høre. Se, hvis man når på 1 til 3, så er man ok god. Hvis man når fra 3 til 5, så er man faktisk rigtig god. Og hvis man når fra 5 til 7, så er man fantastisk. Okay? Jamen prøv at høre, det er aldrig nogensinde sket, så jeg tror heller ikke, det sker i dag. Men vi prøver lige en gang. Jeg ser lige, om den virker. Øjeblik. 1, 2, det gør den. Vi prøver en gang. Hvis I klapper, og så kan I kigge med her. Kig en gang. I klapper. Og stop! Var der nogen, der så, hvor højt den kom op? Hvad? 5 på første forsøg. Ved I hvad? I får lige lov til at prøve igen. Vi prøver lige igen. Ej, hvad lavede I? Nu ødelagde I min maskine. Alle de voksne. Den røde hænger sammen med den. Nej, den blå og den røde, der hænger sammen. Altså, børnene I fører 2-0. Det er godt gået. Så hvis det er, at jeg er ved at glemme noget, så kan jeg på et tidspunkt... Hvad siger I? Ej, prøv at se her engang. Altså inde på side, jeg tror det var side 10, der skrev jeg faktisk, at det første jeg skulle lave, det var det der klapometer, og det næste jeg skulle lave, det var, at jeg skulle fortælle om min bog, og det... Altså lige om lidt, ikke? Så svinger Anna alle Anna for søren. Anna, sådan. Altså lige om lidt, ikke? Så svinger Anna alle 4... Anna! Du må ikke trylle nu! Anna, for søren. Sådan her. Nu skal jeg lige se. 1, 2, 3, 4, 5. Det går ikke. Anna, kan du kigge op i loftet? Kan du kigge ned igen? Fantastisk. Altså tørklædet ind i her, Steffen. Så svinger du alle tryllestavene. Hokus pokus. Okay, og så puster man. Og så forsvinder tørklædet. Yeah! Men se. Øjeblik. Steffen, bliv lige stående. Øjeblik. Ved I, hvad problemet er? Vi har brug for en større tryllestav. Øjeblik, Steffen. Steffen. Jeg skal nok lige hjælpe dig her. Hold lige fast her. Det er fint, Steffen. Lige om lidt, ikke? Det er fint, Steffen. Lige om lidt, ikke? Så... for søren, Steffen. Sådan. Lige om lidt, ikke? Så sving... for søren, Steffen. Sådan. Den holder du fast i. Det er fint. Hvad siger du? En større tryllestav. Øjeblik. Er du klar, Steffen? Er du tosset, Steffen? Steffen. Hold lige godt fast, du. Sådan der. Så prøver vi lige en gang, Steffen. Og så forsvandt tørklædet. Klap lige af Steffen alle sammen. Hvor var du stjerne god, Steffen.